Jonas og Gabriels FIFA 14 pack åbning. Vi åbner bare nogle bronze små pakker i dag. Det skal nok blive hyggeligt. Vi er inde på Gabs bror lige nu. Han har kun 4K. Så vi går ind i store. Gab, vi skal bare have en informspiller. Det kunne være godt. Ja. Gå lige ud her. Og så går vi lige. Fuld skærm. Så, nu kan vi alle sammen se. Så går vi ind i home. Og så må vi nok gå ind i store. Sådan der. Cool. Og så går vi i bronze. Vi åbner den til 400, ikke? 700. Det er det bedste. Får vi lige en form her. Hvem fuck var det? Eller? Okay, de er lang tid om at lukke det. Ansigt, eller hvad? Det var ikke så godt, de ikke har noget ansigt, de virker lidt retarderet. Der var ikke noget godt quiz all. Okay. Dummis. Hold kæft, det er langsomt, det her lort. Videre knæt. What the? Hvad sker der? Hvad sker der? Come on. Tak. Og en mere. Kom nu, mand. Kom on, skip. Vi får... Ikke en ski. 81 pace. Det var ret sygt. Det er faktisk ret hurtigt. Nej. Ikke. Jo, vi gider ikke have noget af det quicksave der ham. pis. Ikke quicksave ham, siger. Ham der. Ja, bare sæt ham til der, listen transfermarkt. Og så bare 150. Og så bare... Nej, for fucking sake. Og så kan vi ikke se det, vi har holdt. Midtjyllands tegn. Min trøje. Kit. Vi tager den til 400. Vi har brug for en info. Okay. Yay. Vi fik FC. Ikke en ski. Så åbner vi en sølvpakke. Nej. Det bliver Jo. dårligt til Silpark. Men fuck. Tænk, hvis vi fik noget godt. Så har vi lige en tjener, der kommer ind med popcorn her. Kun til mig. Og så åbner vi den til 2K. Oh my god, vi får en form her. Det ved jeg. Jeg kan se igennem skærmen. Ikke skib. Okay, vi skibet op. Ah! 3 gange England. Fedt nok, jo. Det er racistisk. Krebkit. Så er vi jo. Jeg har råd til brunch. Vi slukker skærmen. Ja, det gør vi. Nu åbner vi min bronzepakke, og så slukker vi skærmen. Kun jeg er for sent. 1, 2, 3. Nu. Det kunne være herovre, som hvis vi lige fik en god en. En form. Er I klar? Nej! Ej, for. Du skulle have en creme til træneren nu. Yes. Nå. Råd til en til brunchpakke, det vil vi. Og den sidste. Vi slukker skærmen. Jo, vi gør. Skal vi lige se her. Bum! Giveaway med ham, vi får. Ej, det er det ikke. Ja, okay. Ham der har vi fået 2 gange nu. Han er irriterende.
Åh, ham der, han er hurtig, var. Damper. Wow, han er hurtig, var. Det er helt vildt, faktisk. Okay. Så kigger vi her. Go to store. Jepper. Og så går vi lige ind på et andet bruger, så det kan være, at vi får noget godt. Skal jeg lige se her. Kan vi skærme lille, og så siger vi shine out. Der kommer en video senere lige om 2 sekunder, så vi slutter lige herfra om, ja nu. Hej hej. Og velkommen til Jonas og Gabriels FIFA 14 pakkeåbning. Vi har 9K, så vi åbner lige en 7,5K pakke. Og klar, Gab? Gab får lov til at åbne. Giv ham pack-lock. Og vi slukker altså skærmen, så det er kun jer, der kan se. Hvad er vi nu? Oh my god, giv os noget godt, så vi dør, når vi åbner pakken igen. Yes, kom nu. Fuck, er det der for noget bullshit? Nej! Mor! Yes, en træf. Vi fik noget dårligt. Den der, den går for... Jonas, den der CF til Cam. Hvad fanden hedder? Det der CF, Jonas. Ja, det er jeg godt klar over. Bare startpris. 150. Og så, Nej, bare 150. Så lader så, sådan der. Og så kontrakter giver. Så er vi irriterende. Så er den bedre orangepakker igen. Det er altså bare det, vi gør meget gerne. Vi håber kun på en form. Du må snart få den lort. Gode info. Kom on, EA. Jeg har snart fødselsdag. Jeg plakker fødselsdagsgaver. Og det bliver... En meget hurtig en, håber vi. Fuck, den er hurtig. Sejt. Hvor en spillerdragt. Et trop fitness. Sådan. Går for 1.200. Ja, og så siger vi bare, se på transfermarkedet. OK. Kviksel. Så ser vi alt. Hvorfor er vi egentlig altid så heldige, når vi åbner pakkegab? Det kan godt være træt af. Ja, ja. Oh my god. Vi skiver. Høj skiver. Ui, en sølv. Hvad sker der? Sejt. Hvad går det? Jeg ved ikke. Ham der. Ui. Ui. 100 kroner. Det er lige, hvad vi manglede, var Gab? Ja, nu er vi rige. Er I klar? Skal vi lige have en form? En form. Kom nu, mand. En form. Hvordan kan de være så langsomme? Vi fik Brøndby Andersen. Oh my god. Hvor er det vildt. Ja, mand. Sådan. Tak, EA. Hvor er det vildt. Det er den nye Messi. Hvor er det vigtigt. Sådan. Vi gemmer ham så meget i klubben. Sådan, mand. Sådan. Det var lige, hvad vi manglede. Hvor er det vigtigt, mand. Gå til det står. Vi gør sådan. Og så laver vi den der. Så laver vi cancel. Den der. Sig OK. Og så får vi en form. En form. Vi holder for skærmen. En form. Hvad filan? Det var Søren. Nej, hvor irriterende. Yay. I det squat.
Det er det eneste, vi kan bruge. Hvor er det vildt. Vi har lige fået Andersen. Altså, Det er så godt. helt klart den nye Niklas Bender. Ja. Der er ikke nogen, der slår de to. Hverken Ronaldo eller Messi. Det er verdens bedste. Vi står og spiller nu. Okay, jeg er glad, mand. Er du gal? Det er nok det bedste, vi har fået nogensinde. Mand, er du gal? Vi skipper. Væk! Bæk! Det Den! er bare væk. Irriterende. Ha! Ikke store in my club. Yes! Sådan med. Store in my club. Satte du ind i den der fitness til salg? Bare på 100. Så det ikke. Nå, men husk at like Ja, I skal huske. og subscribe. Vi ses næste gang. Nej, ja, jeg skal lige nok lægge den nye Cristiano Ronaldo ind i min holdopstilling. Ah, Jo. Jeg mener det. Går vi lige hen, fint nok, fint nok. og så ser vi... Ja, så siger vi... Men han står ikke der. Hvad man gør? Gør han? Search. Nej, Han det ikke? gør han ikke. Det er lige meget. Vi skal så meget her med. Han må spille i Superligaen. Stopgap. Nu er der meget styre. Der, Superliga. Og så position alle. Search. Position alle. Ja, nej, jo, nej. Attackers. Bare skriv alle for det. Annie. Jo. Annie. Vi har 4. Yes. Er du gal? Det er vildt. Sådan. Det går lige vores hold. Vildt. Vildt. Hvor er det vildt. Skal jeg spille kamp? Nå, husk at subscribe eller smid et like, så vi kan hjælpe os med at lave mange packåbnings. Så ses vi. Yes, Andersen. Hej hej.